Jeg ser, da jeg læser den her, en meget, meget ung pige, som simpelthen erobrer verden på mange felter på en gang, og det er fuldstændig fantastisk, og jeg forestiller mig, at der på en eller anden måde også kommer en eller anden form for uskyldstab i det. Du føder børn, du går på konservatoriet, du bliver enormt berømt, og det hele kører på alle de høje navler, og samtidig så bliver det jo meget skelsættende, at du på et tidspunkt mister din far. Ja, det var nok det, der sådan lige slog hovedet på sømmet. Fordi i vores familie, der var min far, han var sådan helt klart den der rolige klippe. Jeg tror faktisk, jeg ligner ham lidt af sind. Og det, jeg tror også, det var derfor, det var så voldsomt at miste ham, fordi der havde jeg ligesom en genkendelighed på en eller anden måde. Han var vældig, vældig god til at samtale og til at snakke om, hvis jeg kom til ham med de valg, man skulle foretage sig, så kunne man snakke det igennem med ham, stille og roligt og hyggeligt. Og han var ikke sådan opfarende på nogen måde, og det at miste den der ballast, det var som om både det der med, at tæppet bliver revet væk under en, men også at hele familiesystemet krakelerer, og alle i familien, det var ikke kun mig, men alle i familien blev enormt shaky i en årrække, og det blev jeg så også jo, og håndterede det så.